Hej, Kenneth Lunde her. Velkommen til FDA's undervisningsvideo om, hvordan man opretter en digital postkasse. I dag har vi besøg af Annette, og lige om lidt ved jeg, at du vil vise os sådan simpelthen skridt for skridt, hvordan opretter vi i praksis de her postkasser. Men inden vil jeg gerne spørge på vegne af FDA's medlemmer, hvorfor er det nu lige, at det er pludselig relevant for os at skulle have sådan en postkasse? Jamen det er det, fordi alle med CVR-nummer skal have en digital postkasse. Det er simpelthen vedtaget ved lov. Og det skal det nu her inden den 1. november 2013. Og selvom man har en e-mailadresse, så skal det ikke forveksles. Det er simpelthen en postkasse til at kommunikere mellem foreningen og det offentlige. Begge veje. Vi kan skrive til det offentlige, og vi kan modtage post ved dem, i stedet for at få det i papirform i vores postkasse. Lige nøjagtigt, ja. Men det lyder umiddelbart som lidt en dyr spøj. Altså, hvad koster det, og hvad kræver det? Jamen, det koster ikke noget, men det kræver, at du har en digital medarbejdersignatur. Hvor får man den fra? Det gør du inde på net-danid.dk. Og det kan vi prøve at kigge på her. Foreningen går ind på net-danid.dk, hvor de over i venstre side klikker på Bestil NemID medarbejdersignatur. I stedet for, at man som forening indtaster alle sine kontaktoplysninger, der går man ind og indtaster sit CVR-nummer i stedet for og klikker Søg. Herefter der fremkommer alle oplysningerne på foreningen, og der er det så vigtigt, at man får vinget af og bekræftet, at oplysningerne de også er korrekte, og klikker videre. Herinde der skal vi så skrive navnet på lederen, det vil sige den tegningsberettigede, og titlen er indehaver, og man klikker videre. Fulde navn og e-mailadresse fremgår derinde, og man klikker videre. Herefter der er det vigtigt at vælge sin signaturtype, og det gør man ved enten at vælge en nøglefil eller et nøglekort. I det her eksempel der vælger vi nøglekort og klikker videre. Herefter der er det vigtigt, at man får udskrevet aftalen og indsendt. Adressen den fremgår herinde i guiden. Brevet kommer til at se således ud, og som sagt så er det vigtigt, og nok den eneste gang, at man har papirarbejde. Nok også den sidste, men indsendes og klik videre. Herefter der vil man så modtage et brev, og man vil ligeledes modtage et nøglekort. For at få aktiveret sit digitale signatur, der skal man ind igen på net-danid.dk, hvor man udsteder sin medarbejdersignatur. Man accepterer vilkårene og klikker på videre. Man indtaster den kode, der er fulgt med i brevet, og adgangskoden klikker næste. Første gang man logger på, skal man vælge en ny adgangskode, og den skal man skrive 2 gange for at forhindre fejl. Herefter klikker man på videre. Næste skridt er, at du indtaster foreningens navn. Vi klikker på videre. Sidste step er så at bekræfte vores oprettelse af vores digitale signatur, og det gør vi så ved at indtaste nøglen fra vores nøglekort. Godt, så har vi fået oprettet vores digitale signatur. Det vil sige, at foreningen kan nu digitalt bevise, hvem de er. Men hvordan opretter man så selve postkassen? Jamen, det gør man så ved, at man går ind på virk.dk, og der går man så ind og opretter sin digitale postkasse. Der går man så ind her med sit nøglekort. Her der viser den så godt nok for NemID, så skærmbilledet kan godt se lidt anderledes ud, men vi klikker næste. Her der indtaster man så sit CVR-nummer, klikker opsætning af postkasse. Herunder kan man så se, om man ønsker en standardfunktion eller en udvidet standardfunktion. Vi vælger en standardfunktion og klikker på næste. Herunder der er det vigtigt, at man accepterer vilkårene, inden man overhovedet kan gå videre i guiden. Vi klikker på næste. Nu skal du indtaste e-mailadressen på den person i foreningen, man ønsker skal få besked om ny post. Vi klikker videre. Næste billede skal man godkende sine indstillinger og klikke videre. Herunder der har man så adgang til indbakken, og der er det vigtigt, at man sørger for at bekræfte sin e-mailadresse. Vi bekræfter og klikker videre. Man modtager så en e-mail i sin indbakke, og der er det så vigtigt, at man går ned og klikker på bekræft. Næste billede skal vi så klikke for at få adgang til vores indbakke. Og der er det vigtigt, at vi sørger for at få aktiveret vores fulde rettigheder og klikker videre. Og så er den sådan set færdig, vores postkasse. Så er den oprettet, men
I hvert fald i dit eksempel. Men hvad nu, hvis jeg i min forening måske ikke lige når det inden 1. november? Er det så noget med, at så får jeg bare stadigvæk post i papirform i min postkasse, eller får jeg så bare slet ikke en post lige pludselig fra det offentlige? Jamen, der vil det offentlige så tage over og så oprette en postkasse for dig. Men som forening er det stadigvæk dit ansvar at så få adgang til den, og det gør de så via virk.dk. Så der oprettes simpelthen, hvis ikke jeg gør det, så får jeg simpelthen tvunget positivt ment, så får jeg simpelthen en oprettelse helt automatisk af en postkasse, som jeg så går ud fra, at man så skal gå ind og logge sig ind på med sit digitale signatur for at vise, at man nu har adgang til den. Ja. Super godt, og for lige at runde op, det er gratis, det er påkrævet inden 1. november, alle foreninger med et CVR-nummer skal have den, og som man kunne se her på skærmen, så det tager måske lige et krus kaffe i tid og sidde og klikke sig igennem, men det er heldigvis relativt simpelt. Hvis man derude har brug for hjælp til at komme igennem det, så er der 2 forskellige muligheder. Man kan enten gå ind og skrive efter hjælp på virk.dk hjemmesiden, eller også så kan man søge yderligere information og oplysninger på bibliotekerne. Tak for forklaringen. Nu er jeg sikker på, at foreningerne derude er klædt bedre på til at få oprettet de her digitale postkasser, som altså er et krav nu fra det offentlige.